Vi springer direkte ud i det, og de nominerede er... Årets ansigtsplejeprodukt Luxus Professionel. Carita Restoring Revitalizing Day Cream. Elizabeth Arden Pro Illuminating Enzyme Mask. Exuviance Deep Hydration Treatment. IS Clinical Youth Intensive Cream. PH Formula Vita C Concentrated Corrective Serum. Og vinderen er Exuviance Deep Hydration Treatment. Vi vil gerne bede om André Hjelm fra Exuviance om at komme op på scenen og modtage prisen. Formår at gennembugte huden på en måde, så effekten var ved, og efterlader huden synligt forbedret. Neutraliserer den negative effekt af omgivende miljøpåvirkninger. Deep Hydration Treatment er nem at fordele og dufter både mildt og eksklusivt. Sjældent har huden været så smidig og strålet så smukt af vitalitet. Hudens fugtreserve kommer helt i top. Jamen, tusind tak. Det er en stor ære. Jeg skulle hilse fra alle fra Exuviance. Tusind tak. Og tillykke. Tak. Mange tak. Hvad kan du sige om den her velfortjente pris? Hvad kan du sige om produktet? Jamen, ikke andet end, at det er velfortjent. Det er et fantastisk produkt, som er en all-over nightmaske, som man tager på, inden man går i seng og ligger ved den natten over.